Ja, i første opgave her, i aflevering 13, der blev jeg bedt om at, jeg kan lige hurtigt læse opgaven op. Figuren viser A, B og C for 3 funktioner. Og en funktion opfylder følgende. Den her funktion skal jeg finde, som opfylder de her 2 krav her. Og vi kan se det her, det er de 3 funktioner. Og der står nu her, at F0 er lige med 4. Og så kan vi allerede starte med første trin her og finde de funktioner, eller den funktion, som skærer i 4 y-aksen, fordi F0 er lige med 4. Og vi kan se, at den her, den skærer på 4, fordi fra 2 til 4, der skærer den. Og den her skal ikke i 4, så den er udelukket nu, og den her skal også i 4. Men der står der også, at fortegnet og nulpunkterne for F-mærker er angivet på tallinjen. Hvis værdien er under 0, så er det altså en stigende graf, en stigende funktion. Og hvis den er imellem 0 til 3, så er det altså en afstand, altså en faldende. Og hvis den er over 3, så burde den altså være stigende. Så kigger vi her på vores første funktion her. Der kan vi se, at den stiger, men den falder altså. Så det kan ikke være den. Og den her har vi allerede udelukket. Så altså, nu ved vi allerede den her, men bare for at konkludere det helt korrekt, så kan vi se, at den fortsætter med at stige hele vejen op her. Så det her, det er altså en rigtig graf, vi har at gøre med, den grønne der.